Har du venner til Ariel? Ja. Aldrig synes, det var fedt før. Ja, nøje det der. Man kan jo ikke varme helt herovre. Ej, det er grineren det der. Det er kraftigt nok. Folk går bare igennem The Ring of Fire. Var det fedt. Good plan. Ja! Frankie! Ring of Fire. Han møder ikke op på laget. Hvad er det? Samer, du skal hjem. Kom så, det er nu det gælder. Wow! Yeah! Indie grab igennem The Ring of Fire. Hvad sker der med det? Det er helt sygt jo. Bang. Jeg så rigtig fedt billede her. Du skal bare filme hele tiden, det er bare pisse til at se, hvornår du kommer hjem, hvis du begynder at flage ind, altså. Ah, stadig 2 timer og 24 minutter at filme. Godt lidt. Så må man klippe eller gøre et eller andet ved det, når man kommer hjem. Faktisk skal man sende det her, hvis folk skal se det. Nu! Det var ikke ham, jeg ville have et billede af. Ja! Det var ham. Hvad? Det var ham. Nu går man og laver det. Højre, hurtigere! Op over den! Jeg skal over den der ildring. Højre, hurtigere! Vildere! Mere ild, den kan... Ja. Pikkel! Det er kun én pikkel. Den er lige blevet rejst, de sidste 3. Det er altså en, der lander den der. Der var han! The Ring of Fire! Det skal jo højere igen. Hvem fanden har prøvet at se nu, det er helt smadret, mand. Ej, nu du skal skætte igennem den der nu, mand. Den fucked up. Rundt om. Sådan er det. Prøv at blive rockstar.
Så er jeg klar igen. Er hardcore. Fucking hardcore. Altså, nu se. Hvad laver I jo? Ja, Dash, jeg lover det for, mand. Hvis du tager den igennem nu, så er man for dum, mand. Næsten, ikke?